Flemming. Tak fordi vi må snakke lidt med dig. Vi er ude og snakke med lokale politikere, der stiller op her i Gribskov. Og vi er altid interesseret, når nogen ikke har stillet op hos os før. Og der er du en af dem. Du kommer fra København af. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Jeg har siddet i borgerrepræsentationen som byråd her i København i 11,5 år. Og der er 10 år som gruppeformand. Jeg har været hele vejen rundt i stort set alle de udvalg, der er i København. Så, det så var du er en af de mere erfarne nybegyndere heroppe, må man sige. Det kunne jeg da godt tænke mig at prale lidt med, men altså erfaren inden for det her, det bliver man jo aldrig. Fordi der vil altid være nogle nye spørgsmål, der dukker op, og som man så skal tage stilling til. Jeg tror i hvert fald, det er forkert at begynde at sammenligne det her op med det, der sker i København. Der er stor forskel, ikke også? Der er meget stor forskel. Og hvad er årsagen til, at du lige pludselig har valgt at stille op her i Gribskov? Jamen, det er jo den der om den gamle cirkushest, der kan lugte savsmuld. Jeg flyttede herop den 1. august, og så meldte jeg mig det samme ind i Venstre op og havde en god snak med formanden og spurgte om, hvordan man ville tage. Jeg stillede op, og derop havde jeg ikke noget som helst modstand imod. Så nu står jeg her og skal i gang med min fjerde valgkamp, og glæder mig lige så meget som til den første. Man bliver ikke vant til det. Undskyld. Man bliver ikke vant til det på den måde. Nej, det gør man aldrig. Heldigvis, fordi hvis ikke man har det der drive, som det vist nok hedder med på moderne dansk, eller engagement, så skal man holde sig væk fra politik. Ja, og man kan sige, at i og med, at du har så mange års erfaring, så har du også allerede, og nu har du som venstremand, nogle fast forankrede politiske holdninger. Men hvad er det heroppe i Gribskov, du tænker, der er brug for? Jamen, jeg tror, der er for mange måder, eller mange områder, er brug for, at der bliver set lidt nyt på det. Som jeg opfatter tingene, så er interessen altid meget lokalt. Ja. Og jeg kunne måske godt tænke mig at prøve at kigge på kommunen som et hele, og se, hvad man egentlig kunne gøre. Fordi der er to emner, som jeg synes i hvert fald træder tydeligt frem. Det er et spørgsmål om vores skoler, hvor indlæringen lader noget tilbage at ønske. Det er erhvervslivet, hvor man i forskellige undersøgelser fra erhvervsorganisationerne ligger noget nær på en sidste plads. Okay. Og det er erhvervslivet, vi skal leve af. Man kan lige lade være, men de lægger altså penge i kommuner, de lægger mange penge. Så skal vi sørge for, at de har så optimale forhold som overhovedet muligt. Og også, ikke mindst, at man sørger for at trække nye virksomheder til. Ja, det er jo tit, man kæmper lidt med nabokommunerne om at være mest attraktiv. Det er klart, og der har vi jo nogle problemer med infrastruktur. Altså, det er ikke nemt at komme til kommunen, i hvert fald ikke, hvis det er uden for almindelig kontortid. Jeg har prøvet også i senere aftentimer, når jeg sidder til møde i København, og så skulle hjem med offentlige transportmidler med afgang inden for København kl. 22. Ja. Jamen, det er jo noget nær en umulighed, i hvert fald når man kommer til de sidste led med henholdsvis Grisen, bus med videre. Det er noget, jeg synes, vi skal gøre noget ved. For hvis vi skal trække virksomheder til, så kan vi også støtte på virksomheder, der har folk til at arbejde om natten. De skal også kunne komme frem og tilbage, uden 100% at være afhængig af deres egen bil. Hvad kan man gøre som kommunalpolitiker? Altså, hvad har man af muligheder der? Jamen, der er ikke mange muligheder derhen. Mange af de transportmidler, som jo fiser rundt herop, de er jo drevet af staten, men der må man jo så benytte de muligheder, man har som lokalpolitiker til at tage kontakt til de mennesker, der repræsenterer ens holdninger, måske endda ens eget parti inde på Christiansborg, og så give dem nogle gode råd og sige, prøv at gøre noget ved det her, det kunne være der også stemme i det for dig også. Ja, og nu nævnte du skolerne, og du nævnte noget med indlæringen. Ja. Kan du uddybe det lidt? Jamen, nogle forskellige undersøgelser har vist, at vi også desværre på det punkt heroppe ligger meget langt nede med hensyn til tilfredshed med skolerne. Ja. Og det, skolerne, de producerer jo Danmarks fremtid. Og der skal vi så sørge for, at de simpelthen er så godt rustet som overhovedet muligt, den dag de er færdige med skolegangen og siger, nu skal jeg altså ud og tjene mine egne penge, jeg skal ud og være med til at påvirke det her samfund. Derfor skal vi sørge for, at det er en pligt for os som politikere at sørge for, at skolerne de er så gode som overhovedet muligt. Dermed vil jeg ikke sagt, at Gribskovs børn og unge de sendes ud på et arbejdsmarked uden at være rustet til det. Men der er lige et par skridt op til, at vi kan rose os af at være Danmarks bedste kommune rent skolemæssigt. Ja. Det synes jeg er målet sætte i sig selv. Der er flere punkter, vi kæmper lidt med heroppe, når man sammenligner i hvert fald med andre kommuner. Og erhvervslivet har vi kommet lidt ind på, men vi ligger også altid langt nede i de her dansk industri. Og også de små og mellemstore virksomheders dansk byggeri. Udover infrastrukturen, den får altid hug. Det kan vi ikke gøre noget ved. Ikke i hvert fald ikke for de her 4 år, I har i byrådet de kommende 4 år. Nej.
Men noget andet, der bliver peget meget på, det er, at byggesagsbehandlingen er utrolig langsom. Ja, og det kan undre mig lidt. Jeg kommer jo fra en stor kommune, hvor man kunne undskylde alt det her, som man lider under heroppe, også med, at der var alt for mange sager og alt for få medarbejdere. Og jeg tror egentlig, at hvis man gennemgik hele sagsbehandlingen helt fra scratch og så op, tror jeg godt, man kunne finde nogle effektiviseringer. Og så skal man måske også nok til at gøre klart over for kommunens embedsfolk, at de er til for borgerne. Ja. De er ikke til for sig selv eller for kommunen som sådan. Det job, de har, det er at være borgerens forlængede arm, og den, der skal sørge for, at borgeren bliver hjulpet af med nogle af de problemer, som borgeren står med. Nu har jeg været ude og snakke med flere borgere faktisk, der er meget frustreret, fordi de står med nogle byggesager, hvor de skal have nogle godkendelser. Og der var meget panippen. Nogle gange bliver man nødt til at rive et skur ned på 7 kvadratmeter, fordi der ikke er nok tekniske tegninger til det, for eksempel. Ja. Ja. Er det noget, hvor du ser som et problem, eller ligger det et andet sted? Nej, det ligger der i byggesagsbehandling, og jeg synes bare, at man skal være opmærksom på, at man skal have et helhedssyn, og skal man prøve at også at skille skidt for snot, for at sige det på fransk, ja. Derhen, at er det nødvendigt at signere en almindelig borger, der bygger et skur i sin have. Der hvor jeg har sagt, at den store indsats skal være, der hvor man siger, nu begynder man at bygge en kæmpe boligblok, et kæmpe hotel eller en industri. Vi venter lige, knalder den derovre, den er meget, den er sikkert ikke helt lyd på det justeret. Det river i en gammel betændt, der var tydeligvis bordet. Det er utroligt, så meget støjforurening, sådan den kan komme med, hva'? Det er værre end en stor lastbil. Ja, det er utroligt, den kan larme og svine lige så meget som en lastbil. Den er snart ude af byen, men vi kan stadigvæk høre den. Den gang vi andre sad på vores gamle SCU, det var lidt det samme, ikke? Det skal så også sige, at da jeg var ung og havde knald, så var jeg sikkert lige så larmende dengang. Det ville ikke undre mig. Det er jo det, der er sjovt. Jeg tænker mig ikke over dengang. Nu er du jo oppe i alderen, nu når vi snakker om det. Du har jo en lang fortid inde i politiet. Ja. Kan du forklare lidt? Altså, hvad har du lavet i politiet? Jamen, jeg har haft en lidt atypisk karriere. Jeg startede selvfølgelig som den ganske mine gadebetjent, og har faktisk gået fodpatrulje på Christiania, fordi jeg var det, der hed distriktspolitimand på station 4 på Amager. Og der startede jeg også med at gå fodpatrulje på Christiania. Det gik egentlig også fint, så længe jeg nøjes med at klappe børnene på håret og hunden på panden eller omvendt. Ja. Men så snart jeg begyndte at træde i karakter og sige, det skal vi lige have noget styr på, eller tage et billede, jeg tog et billede, så kom der altså sten efter mig. Så den karriere på Christiane, den endte forholdsvis hurtigt. Hvornår var det? Ja, det er jo helt tilbage i 75-76'erne. Altså, det var faktisk det i starten af... Det var i starten af Christiane, dengang det hele det var lyserødt og vinterpræget af kriminalitet. Men allerede dengang var tonen der jo, at politi var noget, man helst så ryggen af. Ja. Med mindre Christian Itten stod med et problem, som de gerne ville have, at vi hjalp dem med. Men efter at have trampet rundt derude, så blev jeg valgt som fællestillidsmand på min politistation. Og så har jeg faktisk brugt det meste af min tid på at være i politiets del af fagbevægelsen. Ja. Som formand for Københavns Politiforening og som medlem af, som det hed dengang, Politiforbundets forhandlingsudvalg. Så det var sådan toppen af kræven rent fagpolitisk mæssigt. Og der vil man jo måske sidde og undre sig lidt, fordi du er jo venstremand, og der tænker man, fagforbevægelsen, er det ikke mest de røde partier? Jo, men det var da også et af mine største problemer, for jeg tror da 75% mindst af dem, jeg sad sammen med som tillidsmænd, de var erklæret af Socialdemokraterne. Ja. Da jeg så kom til, så tænkte jeg, hvad er han der for en? Ikke? Men altså, jeg synes ikke, det var et problem, og jeg har nok heller aldrig skiltet med mit partipolitiske tilhørsforhold dengang. Ikke fordi jeg ikke havde hverken mod eller lyst til det, men det var bare ikke nødvendigt. Jeg tror, de fleste de kendte min borgerlige indstilling til tingene, og den har så holdt ved i de cirka 25-30 år, jeg har været. Ja, så man kan sige, at du har holdt ved på principperne også, ikke? Ja, det politiske ståsted. Det, altså, der er noget af det, der mest vækker min afsky, det er partihopper, så det har jeg holdt mig fra. Ja. Men ja, så, da min fagpolitiske karriere den sådan, var ved at være slut efter eget ønske, så kom jeg så over i Københavns Politi på den fine ledelsesgang. Og så sagde min daværende chef, at nu er du i den tid, du har siddet og råbt op over i politiforeningen, kritiserer vores kommunikation, vores information, så lagde han sådan en stabel, og det var alle mine skrivelser om, hvor dårligt det gik i Københavns Politi. Så lagde han den på mit bord og sagde, nu kan du gøre noget ved det. Oh, og det var jo sådan en bunden opgave. Så startede jeg for mig selv som
en af de første, tror jeg, i Danmark, der var det, den gennemgående figur, når politiet skulle udtale sig til, til pressen, og fik også lavet en informationsafdeling bestående af sådan fire glade eller fem glade idealister. Ja. Og så kørte det der, og så var det min informationsindsats, den toppede jo så nok, da vi rydde huset på Jagtvej, hvor vi jo fik ros for, fra kommunikatørernes side om, at vi vandt i hvert fald kommunikationsslaget. Den fik godt nok meget, meget fokus, den, hele den rydning der. Ja. Der er lavet stadigvæk dokumentarprogrammer, kan jeg se. Ja, ja. Jeg bliver stadigvæk ringet ind, om jeg ikke kunne tænke på, jeg ville tænke på, ja, altså en gang imellem. Men ellers er det et overstået kapitel i mit liv. Jeg er gammel nok til, at jeg kan huske det jo, fordi det er jo ikke alle, der lige kan huske, hvor alvorligt det faktisk var dengang. Det var simpelthen så tæt på borgerkrig, som jeg nogensinde kommer i, i Danmark. Det var ret vildt. Det var jo 3-4 hektiske dage, hvor når man sad og kiggede fjernsyn fra nogle af lokalstationerne ud over byen, så lignede det Beirut på en dårlig dag, ikke? Så det var helt forfærdeligt. Men altså, jeg synes, man fik den løst, og det jeg egentlig synes, at Københavns Politi kunne rose sig af. Vi fik den løst, uden at der var bagefter et stort, stort efterspil med klager, hvor alt skulle undersøges. Alle kunne egentlig se, at politiet havde gjort det ganske godt. Det var jeg, der er stolt af at være med til i den fortælling. Vi har jo savnet lidt politi herop, men nu får vi noget til 1. november. Ja. Kommer der en lokal politistation i Helsing. Ja. Hvad synes du om sådan et initiativ? Ja, altså, en gang imellem skal man jo også forsøge at være ærlig. Ja, og helst. Jeg synes ikke, rent sagt, at pengene er godt givet ud ved at lave nærpolitistationer. Nej. Jeg vil medgive, at der vil være nogle borgere, som siger, at det er dog dejligt, nu har vi fået politi tilbage. Og hvis bare der er nogle borgere, der føler sig godt tilpas og trygge ved det, så er pengene godt givet ud. Men bagved det ligger jo, at man binder nogle ressourcer på sådan en nærpolitistation, som efter min opfattelse skulle bruges bedre. Hvis man bare regner det om sådan lidt til mandetimer, så det, at hvis den her den skal jo åbne de der 15 timer om dagen, som jeg kan sige, ja, det lægges op til, så vil det binde cirka 2 patruljevogne, som jeg synes efter min egen opfattelse kunne gøre bedre gavn andet sted. Men igen, altså, hvis folk synes, at det er en god idé at føle sig trygge, jamen, så må man så klippe den helt op. Fordi der var jo, og det er der jo stadigvæk lidt bandeproblemer, men i hvert fald nogle unge, der render rundt og laver for meget i Helsing om aftenen og sådan. Ja, men der er jo bare det, at hvis, som jeg kan se, åbningstiderne på den nye nærpolitikation, ja, de lukker kl. 15 eller kl. 17 om eftermiddagen, ja, ikke? Hvis der skal gøres noget ved det problem, så er det et spørgsmål om at have... Hvad gør man så? Hvad synes du er det bedste at gøre i sådan en situation? Det bedste er selvfølgelig, hvis man ser, at der er et problem, eller at selvfølgelig allerhelst inden problemet det opstår, ja, at man så sætter massivt ind med en patruljering, og så styrker det der SSP, altså skole, social og politi samarbejdet, og sørger for at få fat i de der unge mennesker, inden de kommer alt for langt ud og kommer til at være medlem af egentlige bander. Det er en meget stor opgave, som heldigvis bliver løst i de fleste steder, men det kræver en massiv og rettidig og hurtig indsats. Hvis du nu bliver valgt ind i byrådet, der skal sidde de næste 4 år med Venstre og føre politik, nu ved vi jo ikke, hvor godt et valg I får, om I bliver borgmester. Nej, vi er alle sammen spændte. Det er jo klart, så lader demokratiet heldigvis. Det er jo en rolle, der er lidt mere ydmyg, end den du er valgt til. Er det ikke det? Tænker du på i forhold til København? Ja. Yeah. Jamen det er klart, at København, det har jeg ofte skældt ud over, at mange af dem, der sidder i borgerorganisationen i København, de tror fejlagtigt, de sidder på Christiansborg. Det er et store, store problem. Jeg kan huske et af de sidste møder i borgerorganisationen, med til, der brugte vi en halv time kl. 11 om aftenen på at diskutere, hvorvidt ham, der var en charge for den danske regering på de vestindiske øer, von Scholten, om hans mindetavle på Vester Kirkegård, den skulle ændres tekstmæssigt. Der synes jeg, at det der driver mig herop, det er, at jeg kan se, at her er nogle helt konkrete problemer, som borgerne synes, at politikerne de skal gøre noget ved. Og det synes jeg, det bliver sgu da spændende at prøve at tage fat om det. Altså noget egentlig politik, der direkte koncentrerer sig om borgernes ved og vel, frem for noget, som det engang imellem var i København, meget, meget luftigt. Og bureaukratisk. Hvis jeg skal bruge diplomatisk udtryk. Ja. Jeg ønsker dig alle held og lykke med det i hvert fald. Tak for det. Og til 16. november, når valget kommer, så vil jeg spørge lige allerinden, vi smutter her fra dig. Det er jo sådan på den valgaften kommunalt set, der har man jo tit, man skal sidde og fordele nogle poster.
og hvis jeg har fået et godt valg, så kan man fordele lidt mere osv. Er der noget, du virkelig brænder for, hvor du tænker, her kunne jeg godt sidde i et udvalg og arbejde målrettet? Jamen altså, det, der jeg brænder for, det er, fordi det, jeg brænder for i København også, det er det, der hedder teknik og miljø derinde. Det er teknik og miljø. Trafik, byplanlægning. Planudvalget. Og så også, det er nok alderen, der begynder at trykke det, jeg har et meget varmt hjerte over for forhold til vores ældre heroppe. Åh ja, og der har vi jo et fint ældreudvalg, som ja, man også bestemt, kan sige. Ja, bestemt. Det gør, der synes jeg, de gør det godt.